Du kan indbetale kontanter i næsten alle vores pengeautomater. Indsæt dit kort i automaten og indtast din PIN-kode. Tryk på seddelindbetaling. Vælg hvilken konto du vil indbetale pengene på. Nu åbner lugen, og du kan indsætte de sedler, du vil indbetale. Du kan lægge op til 80 sedler i automaten ad gangen. Automaten tæller pengene. Det kan godt tage lidt tid. Nu kan du enten vælge at fortsætte indbetalingen, hvis du har mere end 80 sedler, eller du kan trykke indsæt på konto og afslut. Tag dit kort og kvitteringen.